Velkommen til Galleri Mona. Her er rigtig mange malerier, fordi jeg maler rigtig meget, og der er store, der er små, og der er nogle til almindelige priser, folk kan være med til. Og galleriet det er åbent om søndagen fra 11 til 16, og altid efter aftale på telefonnummer 23 37 86 30. Glæder mig til at se jer.